lille æg. Er I klar? Inde i det lille æg lå en kylling fuld af skæg, sprang ud for fulde knald af den hårde skal. Sagde Pip, og hør nu her, hvorfor har jeg stridte tær? Sagde Pip, og hør nu her, hvem er ham, der gælder der? Og ned igen. Skal vi så åbne kufferten? Tror I? Ej, jo. Hallo. Er det i dag, det er spil dans. Boing. Ja, musik i dag. Ja, musik i dag. Hurra! Ej, nej, Christian, kan du lige give ham? Au, min knold, au. Nej, hallo, jeg kan jo ikke se noget. Falde af, ja.